God fredag, god weekend. Jeg har slukket lysene for at gøre det lidt hyggeligt. Senere se Star Trek. Den er 1:30, så der er en lang dag. Så, men jeg har så noget vigtigt, jeg skal vente på. Det er simpelthen på mandag. Uff, det er vigtigt på mandag. Jamen, det er fordi, jeg skal tale husleje. Hvis jeg ikke bliver taler husleje på mandag, så bliver jeg jo hjemløs. Så det kan altså blive meget værre, da man kan miste sit hjem. Man kan miste sit hjem og alle sine ting og sådan noget. Så jeg må også skaffe mig en bedre rygsæk. Jeg skal skaffe mig sådan en stor en. Det er sådan en lille 60 liter en. Så skal jeg skaffe mig sådan en rigtig... sådan en stor en, men jeg skal også have sådan en ny en. Sådan en rejse en, altså 60 liter, jeg står, jeg kan ingenting have. Jeg kan ikke engang have et par gummistøvler, sådan putter på gummistøvler her i, så er den jo helt fyldt jo. Man kan næsten ikke have noget, men nogle mennesker kan pakke helt vildt mange ting i sådan en. Så. Så, nej, jeg skal have sådan en stor en. Ja, det er nærmest sådan en ekspeditions. Jeg skal have sådan en stor vandrerygsæk på 80 liter og sådan noget. Hvor der er plads til telt og koger og sådan noget. Så, men min førtidspension kom i dag, så det er jo så bare med at vente på mandag og få betalt og sådan noget. Nu er udløber det kort også, og de der to kort var ved at udløbe på min kaskredit. Så det fik jeg ordnet, jeg fik to nye kort til min kaskredit, og så under en uge efter, så opsiger de min kreditkort, eller min kort til min bank, det var så også ved at udløbe. Plus nu udløber mit kort også til den der shopkredit. Så det skal jeg også lige have bestilt, det skal jeg selv ind og bestille nu. Og der er flere ugers leveringstid. Så det skal jeg også, og hele tiden nogle irriterende ting, hele tiden. Kasker dine lukker, kortene udløber, og så de nye kort, og så lukker det, og så lukker det kort, og så lukker det kort. Så det er skide at tage. Man skal slet ikke have den her åndssvagt kredit, jo, men det er jo så den eneste, jeg har nu. Det er den eneste kredit, jeg har for august, ikke? Men det har jeg jo sagt, hvis kortet er lukket, så kan jeg jo ikke bruge nu. Så jeg tænkte på, at jeg må også bare lave en rugbrød og leverpostej. Jeg må så bare indtil, jeg må lave en rugbrød og leverpostej, indtil der sker en eller anden ændring med min økonomi og sådan noget. Så må jeg drikke 2 cola om ugen og sådan noget. Så jeg bruger 7 kroner, så jeg bruger 500 om måneden. Så kan de pakke noget af rugbrød ned. Købt 2 pakker rugbrød. Det billige, tror jeg det var. Jeg mener, det er til 6 kroner stykker der. Så du sikkert pakke det hele ned, men det finder jeg lige ud af. Jeg vil lige putte lidt ned. Så min løbestart udløser på tirsdag. Ikke udløser, men udløber. Så vi tager Netto på mandag, købt løbestart. Jeg må så bare spise rugbrød, løbestøj og tonic og ris og sådan noget. Jeg tror ikke, det var ikke det mørke det her. Det var også lige mørke, jeg kunne ikke finde det. Jeg var ikke det rigtig mørke, det var endnu. Det var også lige mørke, bare er noget rugbrød. Det hele. Så er det godt noget, der er noget, der står i lang måned og lang tid til 1. juli. Nu er det altså 1. juli næste gang, der kommer penge, der er så lang tid til. Det var ikke så lige værd det op her. Det er jo sikkert pludselig noget værd.
Det går hårdt, så er weekenden. Der er noget robot, jeg bliver næsten gør lidt, fordi der ligger en mulig mærkelig pakke og robot, så jeg har engang været i mit køkken her. Nej, der ligger bare to skiver robot her. Og der også. Så må vente på mandag og på betalt være på det der afdragsperioden på den der softcredit har ændret ned til 5 måneder nu. Altså 5 afdrag. Minimum er 3 måneder, så når jeg betaler næste uge, så må jeg få den ned på 4, så må jeg ligge og slås, simpelthen mase den tid ned, til simpelthen den går væk eller en gang. Så men det er ikke rigtig væk, det gælder jo ikke væk jo. Så nu lukker det der kreditkort også, og nu til at få bestilt det, skal jeg også lige huske at gøre det. Det er en der, men det kan man kun gøre via sådan en app. Man skal logge ind med fingeraftryk og alt muligt. Så det virker ikke på min gamle mobil, men jeg er så heldigvis en ny. Så der hele tiden masser til jer, der vil mig hele tiden. Hvis jeg ikke havde min nye mobil, så kunne jeg ikke logge ind med fingeraftryk, så skifte en app til den anden. Det virker ikke på den anden. Og en eller anden dag virker den slet, en eller anden dag kan jeg slet ikke logge ind på min MitID, fordi der er et eller andet åndssvagt. På mit gamle mobil, så kunne jeg ikke logge ind på mit MitID mere, fordi der står, der var en eller anden app, der læste min skærm på min mobil. Så derfor så net, jeg må ikke skrive min kode ind. Og så fik jeg uninstallet, jeg næsten alle min app på min gamle mobil, og så kunne jeg ikke få til at virke, og så skiftede jeg, må jeg også skifte mit ID, registrere mit ID på en ny mobil. Det er så bare lige indtil jeg får sådan en samme besked igen, jeg ikke kan få lov til at logge ind, fordi der er et eller andet app-program, som kan læse min skærm. Så der skal lige være forsigtigt, hvad downloader er, ikke alt muligt spil eller sådan noget. Der er ikke alle mulige mærkelige mobilspil til min nye mobil. Faktisk lige kigge på appen og uninstalle nogle flere apps. Der skal kun ikke være noget på den. Så jeg ikke får sammen på det, så kan jeg så ikke logge ind på mit. Jeg skal købe en helt ny mobil. Så kunne logge ind på mit i den. Sikkert jeg kan registrere med pas og alle mulige. Så det er det, jeg er nervøs for, at jeg bliver en eller anden dag, jeg bliver lukket digitalt på grund af min alarm og psykisk tilstand. Jeg magter at løse alle de der mærkelige problemer med login og fingeraftryk og mærkelige ting og sådan. Hvis min mobiltelefonabonnement lukker, jamen så har jeg jo heller ikke noget lille ding. Så hvis der sker problemer med min førtidspension. Så der er nødt til at være nogle penge på min lønkonto. Også hvis nu min førtidspension stopper, der er nødt til at være nogle penge også til mobilabonnement og sådan. Så det er roligt spare 20-30-40.000 op i til regning af 2 måneder. Så fordi man har sparet 20.000 op, 20-30.000 op i banken, så pludselig man så ikke ud og bruge penge med det samme, det er så ikke, så det er så kun regninger til 2-3 måneders regning. Så de fleste mennesker har jo nærmest udgifter mere end 10.000. Så hvis man har sparet 20.000 op i banken, så har man kun til 1 måneds regning af mad. Det er det ikke sådan.
Så spis de der endeskiver. Kan vi også lige gøre nu, vi smider dem her i fryseren her. Så gør ikke noget, der er brød i fryseren. Vi spiser med en hønsesalat. Så kan jeg stå sådan her, fordi jeg skal stå sådan her hele tiden. Stå sådan med mine hænder her. Hele dagen der. Det er det gerne, jeg giver ikke med i dag. Fordi jeg skal stå sådan her, så er man hele tiden. Så bliver det andet selv. Selv, hvis jeg eller lave noget andet, der står bevæge mine hænder her. Så jeg har ikke nogen at finde så gørende tænder. Så hele tiden masse bevægelser hele tiden. Så er der sådan noget drik, men nu vil jeg gøre en ting ad gangen. Jeg bliver på stress. Jeg er på totalt stress i det her. Så skal jeg jo selv klikke flere tusind gange om dagen med den der mus. Så er der godt nok ikke meget i. Der er også nærmest kun 100 gram i eller sådan. Der er 150 gram i. 160 gram hønseslag. Der er næsten ikke noget at pakke med. Så får man sådan en lille pakke der på 100 gram. Så vi skal lige have tage dem, fordi der er også to madder der. Så man skal købe 20 og sådan noget. Nej, jeg kan ikke se, at lukken er ikke lufttæt. Man kan ikke bare køle det ind sådan der, fordi når man først har åbnet, det er ikke luft til. Man kan ikke bare ligge sådan der 10 dage her. Det går, hvad det kan, men det gør jeg, og har jeg aldrig gjort sådan noget. Også lave på start, de der låg er ikke tæt. Når nogen lægger, nogen mænd lægger det nok bare ind i køleskabet. Den skal jeg ikke i min førtidspension kom. Jeg har så også hævet på 100 hænder, så nu er der altså ikke 3.000, nu er der altså kun 2.500 tilbage på mandag. Så det er måske kun 2.000. Jeg prøver at gemme 2.000 på mandag, på gennem 2.000. Så jeg lige hævet på 100 kroner, så når jeg begynder at bruge min kasse, det er jeg har, hvis mit kort bliver afvist. Og nu det der udløber også, så det skal jeg lige ordne også. Jeg har sådan en app, man skal ind og bestille. Det tager flere uger, står der. Jeg har også fået en e-mail og sådan noget, men jeg sidder lige og laver noget andet, og jeg prøver lige at spise. Jeg vil forsøge at spise de her